Selvfølgelig gik jeg tilbage efter croissanten. Altså, kender I det, når man ser en film, og der er blevet lavet rigtig lækker morgenmad eller mad, og skuespillerne, de står nærmest bare og kigger på morgenmad, så går de. De spiser ikke noget af det. Altså, jeg hader det. Jeg hader det, når de ikke spiser deres mad i film og serier. Altså, det gør mig bare ked af det. Okay, jeg må indrømme, at jeg er faktisk en lille smule nervøs for den her, fordi jeg har kun prøvet at lave den her type dej én gang. Please, at den kommer til at ligne en croissant, og please, at den kommer til at blive stor og lækker og sprød og få mange flotte lag. Jeg skal forresten også lige huske at sige, at den her video den er betalt og sponsoreret af NAKD. Så lidt senere tænker jeg at vise jer et lille haul over mine favoritter på hjemmesiden lige nu. Jeg har fundet en opskrift, og jeg har ikke prøvet den før, så jeg ved ikke om den er god. Jeg håber den er god. Jeg skal bruge æg, mel, mælk, gær, smør og salt. Og så skal vi også bruge et mål for. Melet tages ud af fryseren. Okay, mit mel er ikke på frys lige nu. Alt skal bare være sindssygt koldt i hvert fald. Det er meget mel det her. Jeg håber der er plads til det her. Så jeg har dummet mig allerede nu. Jamen, det er jo typisk. Så det der er sket, det er, at jeg kom til at putte for meget mælk i. En halv liter for meget. Altså jeg ved ikke, hvordan det allerede kan ske. Så jeg laver lige hurtigt en ny. Omstilling skal pakker hjem. Normalt er det 25 gange 25. Det her fordobler vi også, så vi siger, at den skal være 50 gange 50. Nu skal jeg banke det her smør fladt i en firkant. Og så banker ovenpå med smækpottet. Jeg dør! Jeg dør! Nej, nej, nej! What? Det var synd. Ej, det var ærgerligt. Det var ellers pænt. Ja, det var mega. Var det dit eller mit? Det var mit. Nå, godt. Ej! Hey! Jeg tror bare, jeg tager over her. Du skal bare sige, hvis du skal have mere hjælp. Ja, tak for... Hvis du skal have en væg ned eller et eller andet. Ja, tak, skat. Tak. Det kommer bare til at tage den tid, det tager, ikke også? Så blev den 30 gange 30. Så har det hele været på køl. Og så skal jeg folde enderne ind her. Nu skal jeg cirka have rullet den, så den er 80 cm lang. Så er den her. Man kan lige se lagene her. Håber det er rigtigt. Og så skal den egentlig bare have en time. Og jeg tænker, mens vi venter, så kan jeg lige vise jer en lille naked haul. Lad os komme ind. Det her det er det første, jeg vil vise jer. Den her grønne top og de her sådan hvide bukser. Så synes jeg også, at man får en rigtig flot numse i de her bukser. Så har jeg også bestilt den her lange nederdel. Og det er bare noget, jeg ser alle gå rundt i. Så sådan en tænker jeg også, jeg skulle have. Og den har lidt sådan en lille slis hernede. Og forresten, hvis du er ny kunde hos Naked, så får du 30% rabat. Og hvis du er tilbagevendende kunde, så får du 5% rabat ved at bruge koden. Okay, den her nederdel har jeg vil have i så lang tid. Lidt silke lang nederdel. Den er jeg altså glad for. Prøv lige at se, hvor fin den er. Jeg tænker både, man kan bruge den til sådan en fin brug, men også sådan lidt hverdagsbrug, hvor man kan sådan dress it down. Og så har jeg også lige købt en brun top, fordi man kan altid bruge sådan nogle simple toppe, så masser af dem. Hvad har vi så? Så har jeg også bestilt de her cargo bukser i beige. Så er der det her sæt. Endnu en basic top. Jeg får det altså så varmt, når jeg skifter tøj. Jeg har faktisk også bestilt ret mange kjoler. Og jeg skal snart til et bryllup, så derfor har jeg også prøvet at finde en kjole, jeg kan bruge dertil. Lad os starte med den gule her. Det er en af dem, jeg overvejede til brylluppet. Jeg tror ikke, jeg kommer til at kunne ligne den her selv. I need help. Hvor er Victor, når jeg skal bruge ham? Jeg får det endnu mere varmt nu. Men jeg synes, den er så flot, og jeg synes, den her gule farve er så fin. Jeg elsker det lange ærme her. Så er der den her kjole. Det er dog ikke en, jeg overvejer til brylluppet, men jeg synes bare, den er så flot. Som I kan se, så er det lidt sådan en strikkjole. Så er der den her strikkjole, også super fin. Også sådan noget lidt strik. Dog heller ikke en, jeg havde overvejet til brylluppet, men I skulle selvfølgelig lige se den alligevel. Jeg synes, den er vildt nuttet. Det her, det er et andet sæt, jeg synes kunne være så fint, hvis vi lige får
lidt bedre vejr igen, hvilket jeg stærkt håber på, at vi gør. Og hvordan kan der allerede være gået en time, søst? Nå, jeg skifter lige tilbage til mit tøj, forvent dejen, kommer tilbage og viser jer de 2 sidste kjoler. I skal glæde jer, de er så flotte, de kjoler. Den er god og tung her. Godt. Ej, hvorfor er der så mange luftbobler i hele tiden? Jeg tror ikke, det er særlig godt. Eller hvad? Er jeg ved at rulle den forkerte vej nu? Nej, jeg ruller den rigtigt. Jeg prøver virkelig at gøre det rigtigt, okay? Men det er også bare svært, når det er så stor en dej. 80! Så skal den foldes. Duk. Så sådan her ser den ud nu. Ind på køl igen. Okay, så den skal faktisk have en hel time mere. Sov godt, lille dej. Den er jo bare så smuk, den her kjole. Er det ikke bare den smukkeste ryg nogensinde? Så den kan jeg stemme på nede i kommentarfeltet, hvis I synes, jeg skal til den her på. Så mangler jeg en kjole, og det er endnu en gul en. Og den er også bare så flot, det skal jeg glæde jer til. Den er så flot, også med den her slis og farven. Så nu må jeg lige stemme ned i kommentarfeltet, hvad for en kjole I synes, jeg skal tage på til brylluppet. Okay, så nu skal vi have rullet den ud igen, og så skal vi have formet den som en croissant. Vi må bare blive ved med at rulle og rulle og rulle. Vi ruller. Ej, jeg ryster helt. Jeg tænker, de her, det kan vi jo egentlig også lave om til nogle lidt mindre croissanter måske. Vi skal passe på smørlagene her. Hvis man prøver at kigge sådan tæt på, så synes jeg faktisk godt, man kan se sådan lidt lag. Nu har jeg så forsøgt at lave små croissanter ud af resten af dejen, og wow, hvor er de mega grimme og mærkelige på hver deres måde. Jeg tænkte også, det kunne være sjovt at prøve noget nyt i dag, så derfor har jeg inviteret en hemmelig gæst. I kan prøve at skrive ned i kommentarfeltet, hvem I tror, det kunne være. Og så skal hun være med til at reagere og smage den her kæmpe croissant. Hun kommer her om en halv time, så lad os håbe, at den når at blive færdig inden. Helena! Og Helena, hende kontaktede jeg på de sociale medier, fordi jeg synes, hun virkelig så sød. Hvor er du sød, du siger. Og nu er vi veninder. Det er jo fortrudt lige siden. Ej. Okay, så får du ikke nogen croissant, kan jeg fortælle dig. Det her, det er en meget sådan normal størrelse croissant. Det er faktisk lidt stor. Er det en faktisk? Ej, jeg er så spændt. Hvis du lukker øjnene. Okay. Og så åbner du, når jeg siger nu. Værsgo, åbne øjnene. Nej. Okay, den er gigantisk. Den er lidt større. Okay, ærligt det godt. Det havde jeg ikke regnet med. Den er stor, og den ser helt vildt tør ud. Så det gør der bare millioner år. Det ligner, den har fået en lille smule lag. Ej, det er rigtigt. Ej, se. Okay, det er faktisk ret imponerende. Det er da meget godt. Rebecca, Helena. Ja. Nå, er det det, du synes? Nu henter jeg en kniv, Ja. så prøver vi at skære op i. Ej, hvor er det spændende. Nej, det skal man jo faktisk ikke. Det man gør med en croissant, det er jo, man hiver i den. Smag her, ikke? Okay, den er ikke tør. Okay, det ser faktisk ret juicy ud. Den er varm. Den smager godt. Er det rigtigt? Ej, den smager godt. Oh my god. Okay. Ej, jeg har det så varmt. Cheers. Cheers. Velkommen til. Tak for det, meget. Ej. Det er ikke, jeg tænker croissant. Der sætter sno på. Ja. Hold kæft, man har rullet den her. Ej, jeg glæder mig til at se det her. Hvor lang tid har det taget dig? Jeg gik i gang kl. 8 i morges. Nå, så 9 Så. Ej, ærligt det gør. Den er fucking god. Ærligt, lige nu har jeg aldrig haft det bedre. Altså sidde her med smør på fingrene. En kæmpe croissant foran mig. Jeg har en sindssyg idé. Vent lige. Hvis man bare lige lader et lille stykke af det her smelte lidt indeni. Vi ser, det begynder med at smelte her. Nu skal jeg prøve at smage det her med chokolade i. Det gør den bare 3 gange bedre. Hvis jeg skulle vælge mellem croissant og chokoladecroissant, så vil jeg altid vælge chokoladecroissant. Altså dem, der vil vælge normal croissant. Det er jo sindssygt. kæmpe red flag. Vil I vælge croissant eller pain au chocolat, chokoladecroissant? Skriv ned i kommentarfeltet, og så måske kan vi lide, og måske kan vi Ja, jeg lige at sige. Det er på, hvad du siger nu. Så her er verdens grimmeste mini-croissanter. I 1000 forskellige former, altså sådan. Jeg synes faktisk, det er ret godt. Jeg tror, jeg vil give den en 8 ud af 10'er. 9 ud af 10. 9?
Ja. Wow. Men det var chokolade, der fik den op på 9. Ja, hvis du kunne lide noget af det tøj, jeg havde på i videoen i dag, så husk, at der vil være link nede i beskrivelsen til hjemmesiden NAKD. Og hvis du er ny bruger, så vil det være 30% rabat på dit allerførste køb. Hvis du er tilbagevendende kunde, så er der stadig 15% rabat, så det er også nice. Hej hej! Ja! Croissantfest! 1 og 2 og 3 og 4!